What's up, boys and girls? Jeg har nemlig fået at vide, at jeg har altså også nogle kvindelige gamere og bare generelt piger, som ser med i det. Jeg har faktisk fået lidt kritik for det her på det sidste, at det burde jeg sige. Anyways, velkommen til Pokemon Go. Som I kan se lige her, så er jeg i gang med at show off mit Pokédex, hvilket absolut ikke er imponerende. I kan se, der mangler stadigvæk en rigtig masse Pokémon. Der er mange tal, hvor jeg slet ikke har set Pokémonsene eller fanget dem. Og når man så kommer ned i generation 2 her på min skærm, altså, så er der bare tal overalt. Ikke så mange Pokémons. Jeg mangler rigtig mange Pokémons fra generation 2. Og hvis I kigger på mine højeste Pokémons her, vil jeg også se, at de er ikke specielt høje. De højeste, jeg har, det er klassikerne, som jeg lige har, er de høje. Det er Vaporeon, og det er nogle af de, der er helt standard. Og her der er bare min generelle samling af Pokémon. Jeg har nogle, jeg er glad for, blandt andet Scyther, eller Scyther, hvordan man nu udtaler det. Ham er jeg sgu meget glad for. Jeg har også et par Eevee Evolution, som jeg egentlig synes er ganske udmærket, men ellers har jeg sgu ikke noget at sådan prale specielt meget af. Hvis jeg skulle prale af noget, så var det da, at jeg er rigtig god til at bevare mit candy. Jeg ved ikke hvorfor. Eller jo, det gør jeg egentlig godt. Dengang jeg startede med at spille Pokémon Go, så brugte jeg candy en gang, og det var for lige at finde ud af, hvad det var. Som I kan se her, så har jeg sådan rimelig meget candy. Og det er fordi, jeg aldrig har brugt det. Eller det vil sige, jeg har brugt det en gang. Jeg brugte lige candy, fordi jeg skulle lige finde ud af, hvad det var. Og så siden dengang har jeg bare aldrig brugt det, fordi jeg fandt ud af, at det var først, når man blev level 30, at man sådan nåede cappen for, hvor store Pokémon, man rent faktisk kunne finde. Så jeg tænkte, jeg gemmer mit candy indtil level 30, for så er jeg sikker på, at jeg bruger mit candy på nogle Pokémon, som er store i forvejen, så jeg ikke skal træne dem store. Hvis jeg eventuelt trænede en Pokémon, jeg fandt i level 15, med en masse candy, så kan det være, at den nåede op på den level, som en level 30 Pokémon ville starte på. Så det synes jeg bare, altså gav ingen mening. Her er jeg lige nået op til fyret. Det er et sted i Hirtshals, og det er i Nordjylland, og det plejer at være et sindssygt godt spot. Her kan I se, der er en Lightning Pokémon, der hedder Magnemite. Og det er fordi, at det er et, først og fremmest tæt på et industriområde, hvilket gør, at de her Lightning Pokémon, de spawner rigtig meget. Så er det ved fyret, obviously, så det ligger lige ud til vandet, fordi det er et fyrtårn. Derfor er der også mange vand-Pokémons, og det er også en klippet strandområde, så derfor er der også rigtig mange vand-Pokémons, men også sådan nogle ground-fire-type-Pokémons, de er der også. Der er sådan en rigtig god diversitet af Pokémons i det her område, fordi at det bare er sådan en god blanding af alle mulige ting. Det, der desværre skuffer mig lidt, det er, at I kan se det her Pokéstop, som jeg er i gang med at proppe en lure på nu. Imens jeg filmer med mit GoPro-kamera, det er sådan lidt svært at kigge udenom kameraet, samtidig med at jeg skal bruge telefonen. Men jeg sætter en lure på her, og normalvis så er der et Pokéstop lige ved siden af det der Pokéstop. Og nu har jeg ikke spillet Pokémon siden sidste sommer. Jeg har været inde og kigge en gang imellem, men ellers ikke. Og jeg ved ikke, om der har været et rework, eller et nerf, eller hvad man kalder det, af de her Pokéstops. Fordi der plejer altså at være to twin Pokéstops, der står lige ved siden af hinanden, hvilket vil sige, at man kan være lige mellem dem. Og så kan man smide dobbelt lure på, og så bare stå imellem, og så kommer der en masse Pokémon. Det kan man ikke længere, for det er fjernet. Der er kun ét Pokéstop nu. Og så er der selvfølgelig en masse andre, men de ligger lidt væk, så man skal gå derhen. Og jeg kan huske, i starten, der synes jeg, det var røv fucking irriterende. Eller i starten, det vil sige tidligere i dag. Fordi jeg tog hen til fyret netop, fordi det var et godt spot, hvor der er mange forskellige Pokémons. Og det var et godt spot, når man kan stå imellem de der to Pokéstops. Men jeg synes egentlig, at det, jo mere jeg tænker over det, at det er dejligt, de har fjernet det. Fordi at det gør bare, at man skal mere ud og gå. Og så kan man ikke rigtig bare stå det samme sted og bare lade Pokémonsene komme til sig. Man skal ud og gå aktivt. Hvilket jo egentlig er en god ting, og det burde de nok have tænkt over fra start af, at alle de steder, hvor der var Pokéstops, som sådan lidt var klumpet sammen, det skulle man have undgået. De skulle have været slettet, sådan at man ikke kunne ramme to Pokéstops på samme tid, så man var tvunget til at gå. Som I kan se i gemsene, der er der kommet en lille smule forandring med generation 2 stadigvæk, Gyarados og sådan noget, men der er blandt andet en generation 2 Pokémon, stadigvæk Vaporeon, stadigvæk Snorlax. Der var endnu en generation 2, mener jeg. Og så Dragonite, det er stadigvæk same old, same old, hvilket jeg synes er lidt ærgerligt, at man ikke har gjort et eller andet for, at der er flere Pokémon, som er gode at bruge i gymsene. Men de er jo netop i gang med nu at lave en rework af gymsene, og det her, hele det her fighting system, så det kan være, det bliver bedre.
Som sagt, så filmer jeg det på mit GoPro. Jeg sidder med GoPro-kameraet og så filmer ned i telefonen. Og det er fordi, jeg har set forskellige programmer, som skulle være gode til at optage alt, der foregår på iPhone. Den optager simpelthen bare skærmen, det her program. Men jeg har også prøvet at installere nogle af dem, hvor iPhone sådan fortæller en, at du burde ikke lade den her software blive installeret, fordi den overtager telefonen, når den låser op for nogle ting, som vi ikke anbefaler, for så kan vi ikke beskytte dig et eller andet. Det er jo noget med, at den skal have lov til at filme hele telefonen og et eller andet. Så der kommer sådan en advarsel frem på iPhone om, at det burde man ikke, og derfor har jeg aldrig gjort det. Og der sker selvfølgelig ikke noget ved det, men jeg var sådan lidt... Det tager bare den nemme løsning at bare filme med mit GoPro. Det er ikke så sygt praktisk, fordi jeg ikke har to hænder fri. Jeg skal holde mobilen, og det er altså en 7 plusser, samtidig med at jeg kaster, og det kan godt være sådan lidt tricky. Som I kan se, så har jeg sgu lige købt lidt incubators. Det har jeg faktisk altid gjort i den tid, jeg har spillet Pokémon. Det koster lidt mønter, men der er sådan lidt OCD. Altså, jeg skal have så meget ud af det som muligt nu, når jeg engang spiller det. Fordi hey, man kan lige så godt få så meget XP ud af det, man kan. Og derfor spiller jeg også stort set altid med Lucky Egg. I hvert fald godt, når jeg er sådan et sted hen, hvor jeg er aktiv. Det spiller det. Her finder jeg en generation 2 starter. Hvilket jeg ikke har nogen udviklinger af. Jeg har fundet den en del gange, men jeg har ikke nogen udviklinger af den. Så det var faktisk blandt andet den, jeg tog til fyret for at finde en hel masse af. Så jeg forhåbentlig kunne få den udviklet til et eller andet nice. Og som I kan se... På X-Bane, så er det sådan rimelig voldsomt, så meget man får. Man får bonus XP både for at fange Pokémon med det første kast. Man får bonus XP for at lave et great, excellent, nice throw. Og man får alt muligt slags bonuser lige nu, og det er fordi, der er den her Solstice event. Der er flere Fire Pokémons og flere Ice Pokémons. Og det er bare rigtig lækkert. Og det er også derfor, der er sådan Growlithe her, blandt andet. Fordi der er bare mange af de her event-pokémons, og jeg har fanget sindssygt mange Growlithe og sindssygt mange Vulpix. Jeg har faktisk også fået udviklet til både Arcanine og til... hvad er det den anden hedder? Det kan jeg ikke huske. Rapidash har jeg også fået, og jeg har fået rigtig mange Charmander Candy også, så det er super fedt. Men som I kan se, så har jeg også lidt vanskeligheder ved at fange dem, og det er fordi de har event-pokémons, som man kalder dem. Som er event spawn, det vil sige, at hvis det havde været en normal dag, så var den ikke spawnet, det er kun på grund af eventen, den lige kommer. De er svære at fange, det er sådan noget med 50% svære at fange af nogle af dem, eller sådan noget, det er sådan, det tager ret lang tid. Her overvejer jeg lige, om jeg skal transfer den eller ej. Det gør jeg, for jeg synes ikke, den var høj nok til at beholde, og jeg har allerede udviklingen. Men som I kan se, så går jeg sådan nogle lidt i gåsøjne eksotiske steder, deroppe ved fyret. Og jeg bevæger mig lidt væk nu, fordi at, som sagt, så har de slettet det der ene Pokestop, så jeg går op blandt nogle bunker, eller sådan et eller andet et stisystem, jeg er ude på. Jeg finder en slow poke her, det er sådan lidt svært at se på grund af sollyset. Her stiller jeg mig sådan halvvejs ned i en bunker, for at kunne filme det ordentligt. Og igen, jeg kan ikke lave curve throw, som ellers også giver en masse bonus i den her event, som kører lige nu i en uge. Eventen er faktisk nok over, når I ser den her weekend, for jeg har det med video, fordi jeg har det med at optage lidt på forhånd. Men man får så en masse bonus XP for at fange den på første kast, for at lave great throws og curve balls og sådan noget. Men det har lidt svært ved, når jeg holder mit GoPro i en hånd og min iPhone i den anden hånd. Dagen er ved at være omme her sammenlagt. Jeg bruger kun lige et Lucky Egg og en Incense for at tiltrække flere Pokémons. Det er en halv time, og jeg tror, jeg ender med at få 60.000 XP faktisk, hvilket er ganske udmærket. Man kan bare få meget XP i de her events. Jeg overvejer lidt, om jeg skal smutte hjem af, men så her, der ser jeg så, at der er en Magmortar, mener jeg, den hedder. Og jeg har altid synes, at det er en vanvittig fed Pokémon. Ja, især dens udvikling, den er helt pjattet med. Den har jeg altid synes var rigtig fed. Og jeg begynder så at tjekke, hvilket Pokestop den er ved, og jeg finder ret hurtigt ud af, at den er fucking langt væk. Sådan virkelig langt væk. Så jeg begynder så småt at gå over mod den. Men jeg er også klar over, at den er et stykke væk, og det kan være, at den despawner, inden jeg overhovedet når derhen. Så jeg går sådan lidt, tjekker frem og tilbage, tager lige nogle Pokestops på vejen, og håber på, at den stadigvæk er der, når jeg kommer derover. Men i og med, at hele det her område det er bare et stort bunkersystem, så er det lidt svært at skelne mellem, hvilken bunker det rent faktisk er. Men jeg går bare i den her retning, som jeg nogle gange tror, det er. I kan se, jeg er sådan godt ude ved kysten, og der ligger masser af bunker, og jeg er sådan lidt forvirret, fordi at, jeg kommer hen til den ene bunker, som vi lige så, og så kan jeg ikke se flere bunker.
som vi så på klippet lige før, så kiggede jeg ud over vandet, og jeg kunne ikke se nogen bunker, der er kun græs. Så jeg fatter ikke rigtigt, hvad det er, der sker her. Jeg er sådan lidt forvirret, men jeg vil stadigvæk rigtig gerne hen og fange den. Jeg har kun fanget to af dem før, tror jeg. Så jeg vil gerne have en masse candy af dem, og jeg gad også godt, at jeg fandt nogen, der var lidt højere. Jeg finder så lige en Ponyta på vejen hen. Jeg har allerede fået en Rapidash, kun på grund af den her event. Jeg tror, jeg havde en 20-30 Ponyta Candy, men på grund af den her event, så fik jeg sygt mange. Her ser vi, at jeg kigger. Jeg kan overhovedet ikke se nogen bunker. Så jeg er sådan lidt forvirret over, hvor det er, jeg sådan cirka skal hen. Transfer lige den der Ponyta, den er lav og sukker rimelig voldsomt. Jeg kan se, at jeg er på rette vej, men jeg kan absolut ikke se nogen bunker, der er kun græs. Så jeg er sådan lidt, hvor fuck er det lige, jeg er henne? Og jeg bliver sådan mere og mere i tvivl om, jeg overhovedet når at få den der med hjem. Og så her er det sådan pænt style, jeg mener, man kan se, at jeg sådan lidt løber ned. Man kan ikke rigtig se det på optagelserne, men der er virkelig stejlt lige der. Jeg ved ikke, det er sådan egentlig halvfarligt at rende rundt der. Jeg kan godt forestille mig, at der er et par børn, der har brækket nogle lemmer, men her finder jeg heldigvis Rigmortor, og jeg ender med at sætte mig ned på knæ, fordi så kan jeg få lavet en curve throw, og jeg kan få brugt nogle bær, og det er lidt nemmere lige at håndtere, når jeg får en hånden lidt mere fri, og jeg prøver at bruge flere bær på den, for jeg er åbenbart godt totalt i panik. Skynder mig at bruge Ultra Ballen, og så kaster jeg den ellers bare helvede til at ramme absolut ingenting. Men det lykkes mig da til sidst at få ramt den, og Pokéballen den vugger lige 0 gange cirka, og så er jeg ellers bare på den igen. Får den nice throw. Jeg får så dog ikke fanget den med første kast, så det får jeg ikke nogen bonus for. Men i det mindste så får jeg den, så det var mission complete. Så alt i alt, sådan okay dag. Jeg tror, jeg fik en 50-60.000 XP. Og hovedsageligt var det faktisk på grund af det, der sker nu. Fordi det er nemlig sådan, og her der går jeg bare sådan lidt over, hvor jeg ikke skal stoppe. Men så popper der et par A, og det er sådan, at man får gange 5 XP for at hatch A. Jeg er ret sikker på under den her event, så det giver sygt meget XP. Desværre så får jeg ikke rigtig noget ud af det. Jeg mener, du er Nidoran, det der, ja, som ikke rigtig er noget, jeg har brug for. Og så tænker jeg her, så kan du godt lige komme med en Charmander, det kunne være fucking epic. Men det gør der ikke, så det var den dag, og der skete ikke sådan det helt store, men en 50-60.000 XP på en halv time, og jeg hyggede mig med det, så det var sgu okay. Jeg håber, I har kunne lide den her video. Jeg synes, det er hygge nok at komme ind og spille Pokémon Go igen, især efter at vejret er blevet lækkert igen, så synes jeg, det bliver meget hyggeligt at komme i gang igen. Så vi ses i næste video.